vise jer korttricks. Det vi skal bruge, det er, at vi skal bruge det øverste kort, som ligger her. Og det er Spice. Så kan vi lave det tricks, vi kan lave forsvinding. Sådan vi laver noget. Sådan vi putter den ind her. Hvis I kan se en gang. Den ligger der. Okay. Så nu ved vi, at den er inde i midten. Det vil sige, nu skal jeg bare få den hurtigt op. Fra midten op til toppen. Det vil sige, så tager jeg hånden over sådan her. Så kan jeg klipse. Og så tager jeg det øverste kort. Så kan jeg vise det Spice. Tak for korttrikset.